Hej og velkommen til Niels Brocks Innovationsgymnasium. Og det er altså du må have. Hej, jeg hedder Emil, og jeg går på Innovationsgymnasiet i 3. H, som så er innovationslinjen. Det her det er et rigtig fedt gymnasium, og det er det, fordi vi blandt andet har et godt sammenhold med paletklasserne. Så hvis I lige følger med her. Der har vi så Malte lige her. Hvad så, bro? Hvad så? Skal vi ned og spille noget bordfodbold? Det skal vi da i hvert fald. Sindssygt, så lad os køre. Ja, mit navn det er Amanda, og jeg går også i 3. H på Innovationsgymnasiet. Lige her, der står jeg ved elevatoren, og jeg kan sagtens trykke på knap, og så vil den komme op til mig og åbne, som vi gør her. Men problemet er bare, at vi elever, vi må ikke bruge elevatoren. Så det kunne være et fedt gymnasie, hvis der fik lov til at bruge elevatoren. Det er meget åbent. Og man føler sig ikke klaustrofobisk her. Altså, der er masser af plads på gangen her. Der er masser af plads på trapperne. Der er plads til alle på det her gymnasium. Det er fedt. Ja, og nu der kan I følge med i kantinen, hvor vi i frikvartalet nogle gange går ned og spiller bordfodbold. Og faktisk spiller de også oftest om penge. Så hvis I følger med her. Her der kommer man ind til kantinen. Og som I kan se herovre, så står Emil sammen med og spiller bordfodbold. Det eneste, som er her ved vores kantine, det er, at vi kunne godt tænke os, at der var en lille smule mere lys, så det var lidt mere inspirerende at sidde hernede. Vi synes, her er en tand for mørkt. Nu kommer vi op til vores entré, som er blevet lavet rigtig rummeligt og lyst. Og vi har de store vinduer og døre, så der kan vi så se, at der er faktisk glas, så man kan se ned. Og udover det, så kan vi gå herhen til vinduet, hvor vi kan se, at alle eleverne, som sidder her, de sidder oppe på vores op i auditoriet. Ja, herude der har vi så plads til folk, som ryger, og der er super fede omgivelser, meget naturrigt. Og selvfølgelig, det er lidt koldt på nu, når det er ved at være vinter, men ja, så er det jo bare at tage en jakke på og nyde omgivelserne. Det er dog ikke så godt, at vi ikke må ryge hen ved skolen, hvor der blandt andet er læ og sådan noget. Men alt i alt er vi rigtig glade for at gå her på Innovationsgymnasiet, og vi er glade for, at I vil følge med os en tur herinde.